Velkommen til. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Okay, jeg ved, hvad jeg skal sige. Ja. Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. Hej. Og velkommen til endnu en episode af Grej-test. I dag, der skal vi teste tandbørster. Og det bliver bare sjovt. Ja. Vi har taget lidt forskelligt med, alt efter hvilken tur man er på og hvilken nødsituation man er i. Yes. Hvis man kan sige det sådan. Vi har taget en elektrisk tandbørste med. Til dem, der er på luksustur og har strøm, og som har en elektrisk tandbørste. Så har vi en opvaskebørste i nødsituationen. Yes. Det tror jeg bliver rigtig nederen. Så har vi en almindelig tandbørste, som vi alle sammen kender den. Yes. Jeg håber ikke, den er så gammel. Man skulle huske at skifte tandbørste en gang imellem. Hvor tit ville du sige, at man skulle skifte tandbørste? Jeg ved ikke, engang hver anden måned. Så er den rigtig gammel. Så har vi sådan en tandbørste med, man lige kan klappe sammen. Så nemlig undgår, at den bliver helt vildt meget beskidt. Yes. Til den rejseløsende. Og så har vi den sidste. Det er fingeren. Hvis man står og har glemt sin tandbørste, og opvaskebørsten er faldet i fedtfælden. Hvad skal vi starte med? Jeg har lige tandpasta i lommen. Du har tandpasta i lommen. Skulle vi have noget vand, du kan skylle din mund i? Eller er det ligegyldigt? Det kunne da godt være, det var meget rart. Magnus. Ja. Har du altid en tandpasta i lommen? Det er meget smart. Hvad skal vi starte med? Yes. Jeg starter med den her. Så fang an på folde sammen tandbørsten. Jeg har faktisk ikke brugt den her endnu. Den er meget smart. Ja. Det er utroligt smart, at man lige har sådan et håndtag i etuiet. Ja. Ja. Og så fylder den ingenting. Så jeg har den altid i skjorten. Det er også smart, for det er jo ikke altid, man lige er i nærheden af sin taske, når man skal børste tænder. Nej. Jeg havde en med FDF-logoet engang. Er det rigtigt? Ja, der har været lavet sådan en merch, tandbørste-merch fra FDF. Nice, det skal vi have. Det var ret fedt. Men de laver dem ikke nu. Please lav det en gang til. Åh, det her tandbørste virker lidt gammelt. Hvad er oplevelsen? Den er meget blød. Ja. Er det godt? Det er jo nok meget godt, at den ikke ridser ens mund, men... Jeg ved ikke, om den er for blød. Den virker meget rar. Jeg tror, det er sådan, der kan holde længe, uden at den bliver mega slidt. Ja. Er den tung? Nej, den er ret let. Den er ret let. Men der er jo heller ikke noget, altså, der er hul ind i. Ja. Hvorfor det er jo også en faktor, som nogen går op i, når de pakker en tandbørste til lejren. Det er, om den vejer og noget, om den fylder noget. Bjergbestiger for eksempel, de tager en almindelig tandbørste, og så klipper de den af her. Fordi de skal jo faktisk kun bruge det her til at børste tænder med. Hmm. Det er ret dejligt, at der er et håndtag. Ja. Det her bliver ulækkert. Det lader vi lige være med. Jeg lægger den lige her op til tørring. Hvad koster sådan en tandbørst? Jamen, jeg tror, den har kostet sådan noget 15 kroner i... Det var meget billigt. Ja. Det var det ikke rimelig standard for en tandbørst? Jeg tror faktisk, at normale tandbørster koster mere. Den har været rigtig billig. Hvor mange papirer skal vi give den? Jeg synes, den er mega praktisk, fordi den er så lille. Mm. Det var en udmærket tandbørst. Og jeg har været afsted i nogle lejre, hvor jeg kun har haft foldetandbørster med. Jeg synes, den skal have 5. 5? Ja. Vi starter hårdt ud her. 5 propeller. Så kører vi den almindelige tandbørst. Ja. 3-2-1 børst. Er der sådan noget kør gang her? Er den bedre at holde ved end den anden? Ja. Okay. Jeg er faktisk lidt bedre. Børsteoplevelsen kunne jeg forestille mig det samme. Altså hovedet ligner meget af hinanden. Ja, den er lidt hårdere, den her. Okay. Den kan børste alt det slemme lejer med ud. Ja, det er meget godt. Så er der sådan nogle riller bag på den. Ja. Til ens tunge. Var det det? Godt børstet. Yes. Jamen, altså, den er god at holde på. Det er meget ligesom en almindelig tandbørst, fordi det er en almindelig tandbørst. Rigtig tandbørst. Ja. Sådan en helt almindelig tandbørst, den koster lige op med en 20-25 kroner. Ja, det er sådan nok sådan noget lignende. Alt efter hvor og hvornår man samler den op. Jeg kan godt lide, der er lige der bagpå til tungen. Men den er lidt upraktisk at skulle pakke i rygsækken. Ja, og den kan også blive beskidt op i selve tandbørstehovedet. Ja. Og det er lidt nederen, hvis man kun har den med. Jeg har sådan en lille tur-toilet-taske. Og der er min tandbørste faktisk for lang til at kunne være, også selvom den ligger diagonalt. Nå. Så der er det jo ikke så smart. Nej. Med sådan en der, det var smartere med sådan en derovre. Ja, men den er fin nok, men lidt upraktisk. Hvad skal vi give den? 4? 3,5? 4? Ja, 4 synes jeg godt, den kan finde. 4 propeller. Vildt nok. Næste det scorer højt i den her video. Det er tandbørster, ikke? Nå, det er rigtigt. Nu kommer vi til den elektriske. Så har vi taget glampingbørsten med. Ja.
Jeg bruger ikke elektrisk tandbørste. Det gør jeg heller ikke. Det er jeg slet ikke sikker på, at jeg helt kan finde ud af. Åh, oh, gud nej. Stop. Stop det. Jeg skulle lige til at sige, det kan være, at vi skal vente med at tænde den, til man har den inde i munden. Det er ikke sådan en tandbørste, man lige, bare lige børster tænder ind i teltet, mens de andre sover. Så vågner de. Og det er en tandbørste, der kræver, at man har adgang til strøm, hvis det ikke er strøm hele tiden, for lige at lade den op. Au! Kan vi lade være med det? Det gjorde lidt ondt. Det gjorde ondt? Ja. Det er ikke godt. Sådan, når man skulle en propel. Børste tandkød. Lidt. Men hvordan er den at holde ved i forhold til de andre? Den er lidt tyk. Jeg har ikke en så stor hånd. Lidt meget holde. Den er lidt ulempe. Ja, den fylder meget. Den fylder mere end den anden tandbørste. Ja. Også selvom man kan tage hovedet der og pakke den lidt sammen. Ja, og så ved jeg ikke, hvor praktisk jeg synes, det er, at den drejer rundt selv. Det er meget rart, at man ikke skal arbejde så meget for at børste tænder. Men ja. Den er ikke så smart, at den skal lades op. Nej, og den fylder meget, og den er tung. Ja, den larmer. Altså, hvis man gerne vil spare på vægten, er den tung, og den larmer. Ja. Ja. Hovedet bliver beskidt. Puha. Puha. Sådan en elektrisk tandbørste koster et sted mellem 250 og 500 kroner. Det er mange penge. Det er mange penge for en tandbørste. Ja. Der kan man få ret mange folde sammen tandbørster for de penge. Ja, og den var jo ikke så praktisk til lejer. Nej. Så hvis det er i det øje med, at man køber en tandbørste, hvis man gør det, så er det nok en rigtig dårlig idé, faktisk. Hvad skal den have? 2,5? 3? Måske. Den kun skal have 2. To propeller? To propeller. Vi giver den 2 propeller. 2 propeller til dig. Yes. Nu har vi ligesom været igennem de almindelige tandbørster. Og hvis man er så uheldig at komme afsted uden en tandbørste, og man ikke lige kan låne sidemakkerens, så kan man enten ty til den gode gamle klassiske pegefinger, eller man kan ty til opvaskebørsten. Vi prøver med fingeren først. Det gør vi. Jeg hader den her måde at børste tænder på. Ja, det er det rigtig godt. Jeg tror kun, jeg har gjort det én gang før i mit liv. Er det rigtigt? Ja. Jeg synes virkelig, det er ulækkert. Okay, er vi klar? Ja. Ja, den er god. Hvordan er børsteoplevelsen i forhold til de andre tre? Frygtelig. Mm-hmm. Nå, et plus ved fingeren. Den er gratis. Det er den. Den koster ingenting. Og alligevel så er den dyrbar, hvis man mister den. Så pas på jeres fingre. Den fylder ikke ekstra i tasken, medmindre man har klippet den af og taget den med, men det er fjollet. Man har den altid lige ved hånden. Ja, ja, det er rigtigt. Til gengæld så kan det være en fordel, hvis man lige har vasket den, inden man skal børste tænder. Ja. Altså det bliver lidt ulækkert, hvis man får bålsnask og leger støv i hele ansigtet. Men det kan måske også et eller andet. Ja, jeg tror det ikke. Nej. Den er ikke så god. Den er ikke så god? Nej, der er sådan en tandpasta-snask i munden på en. Okay, du føler ikke, du har fået så rent tænder af det? Nej. Altså det er bare, der ligger bare tandpasta. Lidt ligesom hvis man tager solcreme på. Det er sådan. Nå. Det ind i munden. Wow. Det er jo bedre end ingen. Eller hvad? Men er det det? Jeg ved det ikke. Det kommer an på, hvem man spørger. Det er nok lidt bedre end ingen. Ja. Altså man får trods alt, imens det tandpasta ind i munden, så lugter man ikke ud af det. Det er rigtigt. Så en halv propel. En halv propel. En halv propel får den. Yes. Nå, men næste. Så skal vi til den store, grumme opvaskebørste. Ja, og man kan selvfølgelig kun bruge en af kredsens opvaskebørster, hvis man er sikker på, at den er ren. Ja, hvis den er helt ny. Den skal være helt, helt ny. Ja. Man skal ikke lige have vasket op med den 3 dage. Nej, jeg holder på det. Vi kan faktisk overhovedet ikke anbefale at børste, selvom en tand... Nej, jeg tror ikke, man må. Med en opvaskebørste. Men jeg gør det lige. Bare for eksemplet. Ja. Det tror jeg er fjollet. Jeg vil udenbart tro, at man skulle putte tandpasta herude. Nej, fordi jeg skal børste mere. Okay. Jamen, du giver den bare gas. Hvordan er børsteoplevelsen i forhold til de andre? Det er så dumt. Hvordan er holdekomforten? Den er grå. Er den tung i forhold til de andre? Nej, faktisk ikke. Den er lettere end den lettere elektriske. End den elektriske? Ja. Jeg tror ikke, din tandlæge bliver så glad for det, hvis du børster tænder mange gange med den der. Jeg tror, det er lidt hissigt ved tandkødet. Oversat, det virker heller ikke så godt. Nej. Fy for ved. Det mente jeg ikke. Jeg mente fy for søren. Fy for delen. Hvad var oplevelsen der? Den hiver lidt i tandkødet. Ja. Og så er den meget svær at få rundt i munden, fordi den er så kæmpestor. Okay. Og den fylder meget? Ja. Men den var lettere end den elektriske tandbørste.
Okay. Jeg tror også, den er svær at lige få gjort rent for tandpasta igen. Nu kommer jeg til at putte tandpasta i midten af den. Nå nej. Og det er ikke rigtig kommet ud igen. Den er smart, man kan lige hænge den op. Så er det selvfølgelig fri for, at den ryger på jorden. Ja, så kan man hænge den op sammen med sit håndklæde. Ja. Hvad koster den? 8-9 kroner, 10 kroner? Eller hvis græsen har den med, er den gratis. Ja. Men det er ikke sikkert, at den er ren. Nej. Og hvis du alligevel skal ud og købe en tandbørst, så køb for pokker en rigtig tandbørst. Ja. Kan vi give den 0? Ja. Lad hellere være med det. Det er en virkelig dårlig idé. I smadrer bare jeres tænder og jeres tandkød. Ja, det tror jeg ikke. Det kan ikke anbefales. Nej, tak. Jamen, det gik jo fra bedst til værst. Ja. I den helt rigtige rækkefølge. Ja. Perfekt. Det var næsten, som man kunne have forventet det. Ja, så har vi vores vinder her. Pak sammen tandbørsten. Bolletandbørsten. Ja. Den er god, den er billig. Nem at pakke sammen og let. Det var det. Det var alt for i dag. Husk at børste tænder og sprit hænder. Ikke? Jo. Det var alt for den her gang. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal teste af grej, så kan I skrive en kommentar. Og ellers må I bare huske at like og subscribe og trykke på klokken. Hvad sker der så? Så får I en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Det er nemlig det, vi gør. I gør. Hvis I ikke har set de andre videoer, så få dem set. I kan sikkert klikke heroppe i kortene, så ligger de andre videoer. Og måske første sæson deroppe til jer. Ja. Nå, vi ses. Hej.